og velkommen til SmartShare Systems tips og tricks. I denne her video vil vi vise dig, hvordan du konfigurerer tidszoner i din SmartShare, og vi vil fortælle dig om fordelene ved at indstille din SmartShares tidszone til lokaltid. Dato og tidspunkt er relevant mange steder i SmartShare, blandt andet for beskederne i systemloggen og de forskellige grafer og også for de tidsstyrede internetfiltre. Når tidszonen er konfigureret til lokaltid, er det nemlig lettere at sammenholde informationer fra blandt andet systemloggen, fra grafer og internetfiltre med det, som der sker i den fysiske verden. Start med at logge ind i GUI'en i din SmartShare. Så vælger du fanen Connection. Og hernede i nederste venstre hjørne ser du boksen, der hedder System Time. Som udgangspunkt er SmartShare indstillet til UTC-tid. Men fordelen ved at konfigurere tidszonen til lokaltid er, at SmartSharen nu automatisk vil skifte mellem sommer- og vintertid ifølge reglerne for den valgte tidszone. Start med at klikke på pilen, og i vores tilfælde går vi ned og vælger Europe Copenhagen. Så gemmer du ved at trykke på Confirm Changes. Igen for at save skal du trykke på Activate og Save the new configuration. Og til sidst Save and Activate new configuration. Nu har du konfigureret din SmartShare til dansk tid. God fornøjelse. Nu har du konfigureret din SmartShare til dansk tid. Tak fordi du vil se med.